Hej alle sammen. Dagens video bliver en førstehåndsindtryksvideo på en foundation, og den foundation jeg vil lave et førstehåndsindtryk på, det er L'Oreal's True Match Foundation, og hvis nogen af jer ikke ved, hvordan den ser ud, så ser den sådan her ud. Og jeg viser den på mobilen, fordi jeg har kun nogle prøver af den, fordi at jeg har ikke købt den endnu. Men som jeg sagde, så er det L'Oreal True Match Foundation, og jeg har så ikke noget makeup på nu, fordi jeg gerne vil demonstrere på kamera, hvordan den påføres, hvordan den ser ud på huden med farve osv. Men det den her foundation siger, at den gør, det er, at den passer til alle hudtyper. Men først og fremmest til dig, der har tør hud. Så den her foundation her, den er rigtig, rigtig god til alle jer derude, der har tør hud. Og det den også siger, at den gør, det er, at den giver et naturligt dækkende resultat, som lader huden ånde, og formen med E-vitamin og glycerol er stærkt fugtgivende og gør huden behagelig blød hele dagen. Så det er det, den her foundation her siger, at den gør. Og jeg var inde hos Matas i går, og når det kommer til foundations, så køber jeg aldrig foundations uden at have prøvet den først. Så jeg beder faktisk altid om en prøve, fordi at det er så træls at komme hjem med en foundation, der er helt forkert i farven, der har en helt forkert undertone, og der bare ser helt forkert ud, og så lægger den bare i din skuffe og er klar til at smides ud. Fordi her i Danmark, der har vi jo ikke sådan et retursystem med makeup. Hvis så snart du åbner makeup, så kan du ikke returnere den igen, som du kan nogle steder i USA. Men ja, de farver, jeg snakker med en af ekspedienterne fra Matas, og hun sagde, at jeg enten er en W3 eller W4. Når jeg kigger på foundation her, så prøveren, der, hvis jeg ser en V3, så ser den sådan her ud. Og W4'en, de havde godt nok begge to W. Men W4'en ser sådan her ud, og W3 ser sådan her ud. Som I kan se, så ser den her meget mørk ud, og den her, den er på kanten til at være mørk, ser den ud til. Men jeg ved det simpelthen ikke endnu, og nu spiller jeg snart den her foundation her. Men jeg prøver den, der hedder W3, fordi at det er den, jeg mener passer bedst til min hud. Men jeg har puttet creme på mit ansigt, og det har jeg gjort sådan 5 minutter før jeg begyndte at filme den her video her. Så jeg synes faktisk bare, at vi skal prøve at påføre den her. Og jeg bruger min Sigma F80 Flat Top Kabuki Brush, som er min yndlingsbørste til at påføre en foundation med. Men jeg tager lige noget af den her, og så påfører den. Og jeg er bange for, at den kommer til at se for orange ud, fordi at det er en W-farve, men det kan vi lige finde ud af. Jeg påfører den først lige med fingeren, lige dupper den på, og så blender jeg den ud. Og farven, den ser faktisk perfekt ud, og har den en duft? Den har ikke en duft rigtig. Den har ikke rigtig nogen duft. Det ser faktisk ud til, at det er den perfekte farve, den her W3. Så hvis man lige husker at blande den godt ud. Og så lige blande resten herned, hvis man, så man ikke får en kante eller noget som helst. Det her, det var første lag. Det er i hvert fald ikke nogen tyk foundation. Den har en let til medium dækkeevne. Synes faktisk ikke, den har særlig meget dækkeevne. Men hvis I kan se forskellen, så har den neutraliseret min farve på min hud. Hvor den var sådan lidt mere gul og lidt rød nogle steder, lidt brun nogle steder. Så sådan ser den ud. Så kan jeg lige påføre den på den anden side af ansigtet. Hvis I kan lide de her videoer her, så endelig sig til i kommentaren nedenunder, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne blive ved med at lave sådan nogle videoer her til jer. Sådan der. Så blander vi den ud igen. Jeg kan godt lide, at farven den er en tand lysere end min egen hudfarve, fordi så går den ind og neutraliserer de fejl, jeg har på ansigtet, hvis man kan kalde dem fejl. Altså de steder, hvor jeg er sådan lidt mørkere.
Også fordi, at mit ansigt har faktisk den samme farve som min krop, hvis ikke mørkere. Jeg synes faktisk nogle gange, at min ansigt er mørkere end min krop. Og jeg bruger ikke nogen solcreme eller noget rigtigt. Jeg prøvede at gøre det her til sommer her, men det fungerede ikke lige så godt. Sådan der. Den føles ikke særlig klistret på ansigtet faktisk. Den føles slet ikke klistret på ansigtet. Den føles dejlig, og den føles også rigtig, rigtig let. Og som jeg sagde, så har den også en let til medium dækkeevne. Jeg tror godt, du kan bygge den op til en fuld dækkeevne, hvis du putter et lag mere på, eller 2 lag. Eller hvis du bare putter lidt tykkere lag på. Men jeg tager lige et par dutter her igen. Og på den anden side. Jeg plejer ikke at påføre foundation sådan her. Det er bare lige for videoens skyld. Jeg plejer bare at putte den på børsten, men det er også fordi, jeg har den her i. Og der er lige nok til en gang her i, så det er fint nok. Sådan der. Og så blander jeg ud igen. Og det her det er andet lag. Den føles virkelig, virkelig dejligt på huden. Det føles ikke som om, at det er en mega tyk foundation, som min for eksempel MAC Studio Fix Fluid Foundation. Den føles rigtig, rigtig tyk på huden. Men den her, den lægger sig sådan dejligt. Men jeg synes ikke rigtig, den blander ind i huden. Det er som om, den bliver oven på huden. Ja, nu kan vi lige finde ud af det. Det kan også godt være, det er fordi, den skal have lov til at sidde lidt, måske. Sådan der. Ja, umiddelbart ser det ud til, at den sidder oven på huden, i stedet for, at den er blandet ind med huden. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg synes om den. Men det finder vi ud af i løbet af dagen. Men indtil videre så føles det godt på huden. Den blander rigtig hurtigt ind. Det er ikke en tyk foundation, men det er som om den sidder lidt på huden, i stedet for at den blander ind med huden, hvis I kan forstå, hvad jeg mener. Men det er sådan her, den ser ud. Den er slet ikke klistret. Den er ingenting. Og når den siger, at den er til jer derude med tør hud, så er jeg sådan lidt skeptisk, fordi at jeg tænker, at når man har en foundation, der er god til tør hud, så skal den også blande ind med huden og egentlig smelte ind med huden, i stedet for at den ligger som et lag oven på huden. Men det kan også godt være, at det bliver lidt bedre, når den lige får lov til at sidde lidt. Så har jeg fået resten af ansigtsmakeupen på, og klokken den er nu 15:05, og så vil jeg tjekke tilbage med jer her om et par timer og give en lille update. Klokken den er nu 17:07, og jeg har haft den her foundation på i 2 timer. Jeg vil godt have kørt den lidt længere, men fordi som I kan se, der er blevet rigtig, rigtig mørkt udenfor. Og jeg var bange for, at kvaliteten af den her video her ville blive så dårlig, at jeg slet ikke kunne filme en update på den her foundation. Men jeg har sat nogle lys op, og det jeg kan se på skærmen der, det er, at I kan se rigtig, rigtig godt. Og belysningen er rigtig fin, så, og det er bare super godt, fordi nu kan jeg måske også begynde at filme om aftenen, hvor jeg ikke kunne det før, fordi jeg altid har filmet om dagen med naturligt lys bagfra. Og et lille lys her. Men jeg har fundet 2 rigtig gode lys, som virker godt. Så kan det være, at jeg kan filme om aftenen også. Bare super godt. Fordi jeg nemlig også arbejder om dagen. Så. Men som jeg har sagt, så har jeg haft den her foundation på i 2 timer nu. Og altså min førstehåndsindtryk på den der tog den på første gang, det var, wow, den har sat sig på mit ansigt, i stedet for at den er blandet ind og smeltet ind med min hud. Og det der står, at den er specielt god til dem, der har tør hud, det forstår jeg ikke så meget af, fordi det, at den har sat sig på huden, i stedet for at den er blandet ind med huden, det virker ikke som om, at det lige er til dem, der er tørre, fordi jeg har nogle tørre steder på ansigtet, og det er som om, at foundation den har sat sig til de tørre steder, jeg har på mit ansigt. For eksempel her
På næsen har jeg været lidt tør, hvor jeg kan se, hvis jeg går tæt på, at den har sat sig på de tørre steder. Og det burde den ikke gøre, hvis den var målrettet til dem med tør hud. Så burde den jo også blande meget bedre ind med huden. Det er en rimelig matte foundation, vil jeg sige. Og jeg har været fristet mange gange til at tage min Fix Plus og spraye den på mit ansigt, fordi jeg havde brug for noget mere fugt. Men det har jeg selvfølgelig ikke gjort. Så det er en matte foundation. Og jeg synes, den har holdt sig rigtig, rigtig godt. Nu har jeg selvfølgelig kun haft den på i 2 timer. Men du kan sagtens hurtigt se på en foundation, om den holder eller om den ikke holder. Og den her foundation kan jeg godt forestille mig, at den holder super godt i løbet af dagen. Og jeg synes, at jo mere jeg har haft den på, jo bedre har den sat sig til min hud. Også fordi, at nu er olierne begyndt at komme frem i mit ansigt, hvilket jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Fordi jeg kan ikke lide en helt matte finish, en helt matte foundation. Jeg kan godt lide, at der er sådan lidt, hvor det ser lidt mere naturligt ud. Og da jeg lige første gang har taget den på, der gik jeg ud i stuen, og så var mine forældre lige i stuen. Og der sagde min far, du ligner en digital pige, og så siger jeg til ham, hvad mener du om det? Så siger han, det er som om, du har, at dit ansigt er sådan helt er løftet. Og jeg tænker, nå, okay, det lyder ikke så godt. Men jeg synes også, at den havde sat sig oven på huden. Det synes jeg virkelig. Men jeg synes også, nu hvor olierne i mit ansigt er kommet frem, så virker det meget bedre, og det ser meget bedre ud. Så jeg kan godt lide, hvordan det ser ud lige nu. Jeg havde påført en puder ovenpå, fordi at det gør jeg faktisk med alle mine foundations. Om det er en dyr eller om det er en meget billig foundation, så kan jeg altid godt lide at lige sætte den med en puder. Jeg har det bedre sådan med det. Min blush den kom på rigtig, rigtig flot, efter jeg havde påført foundation og min puder, hvilket jeg rigtig godt kan lide, og den blandede rigtig, rigtig fint ud. Og ja, umiddelbart vil jeg sige, at det er ikke en foundation, jeg vil gå ud og købe med det samme. Det er noget, jeg lige vil tænke over, også fordi den måde, den har sat sig på mit ansigt. Som I så havde jeg brugt den med den her Sigma F80 Flat Top Kabuki Brush, og den her er rigtig, rigtig god til at blande ens foundation ud, og blande den ind med huden også. Men jeg tror måske, at den her foundation vil være meget bedre, hvis man bruger den med en beauty blender, også fordi den er damp. Og det betyder også, at foundation den blander ud med huden lidt mere, når du har en damp svamp at bruge den her foundation med. Så, men jeg har ikke en beauty blender desværre, så den skal jeg have fat i. Den her foundation har en let dækkeevne, men du kan selvfølgelig bygge den op til en fuld dækkeevne, hvilket jeg faktisk gjorde. Så jeg håber, at I nød den her video her. Jeg håber, I nød det her førstehåndsindtryk. Hvis du vil have flere af de her førstehåndsindtryksvideoer, så kommenter nedenunder og fortæl mig det. Og fortæl mig egentlig også, hvilke produkter I gerne vil se et førstehåndsindtryk på. Så jeg håber, I nød videoen, og det var dejligt. Faktisk rigtig, rigtig sjovt at lave sådan en førstehåndsindtryksvideo. Og ja, jeg håber, at vi ses i min næste video. Hej hej!